det er sådan et fortov, jeg ikke skal gå på en lørdag aften, hvor jeg har været i byen, for så er det ikke sikkert, at jeg kommer helt hjem. I dagslys kan det lige til nød gå, men det er ved at være noget gammelt, slidt, skidt. Men det har de en idé med her i Svendborg, det kan de gøre noget ved. De har opfundet den her, ikke elscooteren, den var der i forvejen, men så har de bygget noget udstyr på. Og Lars, det er dig, det er ude fra Vejstrup Maskinstation, I har fundet på det der. Hvad er det, den kan? Den kan indmåle fortogene via GPS, og så kan vi filme fortoget, og vi kan fysisk med vores... Vi må heller lige følge med, den er ved at køre fra os. Vi med vores fysiske øjne kan se tilstanden på fortoget, hvordan at tilstanden er. Men det er jo noget, som man kan sige, jamen det kunne man også undersøge på en gåtur. Hvad er det så, den gør bedre? Jamen, en gåtur vil jo tage utrolig lang tid rundt i blandt andet hele Svendborg Kommune, og bære rundt på alt det udstyr, som der skal til for at indmåle det, vi ikke kunne lade sig gøre på gåben. Nu skal jeg også lige høre, fordi det er jo Svendborg Kommune, der har sat den her i opgave. Og det er dig, Bo, der har sagt, prøv at høre, kan I finde ud af et eller andet, der gør det her billigere? Hvad kan den så? Jamen, den kan som sagt indmåle, ligesom Lars siger, men den er også cirka 30% hurtigere, end hvis du går på gåben. Og den er produktet, vi får ud af det, meget mere præcist. Så det vil sige, at i stedet for en vejingeniør fra Svendborg Kommune som dig, der skal ud og gå en tur og som notesblok skrive ned, så har du nu folkene til det? Ja, det har jeg. Og så, når du så udbyder, får du meget mere at vide, og der kan du cirka tjene 30% også. Hvad er så perspektiverne? Fordi lige nu kører den på et fortov, men altså i ret beset kunne den vel også køre herude og alle mulige andre steder? Det kan den. Den kan både køre på asfalt, og den kan køre på grusveje, den kan køre på grusfortov. Vi har 28 elementer opmålt. Og, hvad betyder det? Ja, det vil sige, at vi har for 6 år siden begyndt vi at registrere inden for vores vej. Der lavede vi en registrering på 28 elementer. Al drift deles op i elementer. Så lige fra brønddæksler til asfalt til fliser? Ja, det kan vi og har registreret. Vi er nok de eneste i Danmark, der er nået så langt. Så der er jo perspektiver i det her, fordi Lars, for jer som virksomhed, I har opfundet den her nu, det virker. I laver det her for Svendborg Kommune, men der er jo masser af fortov, masser af veje rundt i verden. Ja, dem må vi rundt og have kigget på jo. Men det kan I vel ikke gøre med en maskine? Nej, men så må vi jo have sat dem i produktion og have ansat nogle folk. Vi søger blandt andet folk i avisen her i søndags til at kan hjælpe os med at komme videre med den maskinstyringsafdeling, som vi er ved at få op at stå nu. Så der er kun fantasien, der sætter grænser? Det håber jeg da. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan følge med maskinen. Det er jo noget af et, måske begyndende erhvervseventyr, vi ser køre ud af fortovet her.